sammen flyver vi afsted. Lønstrup 2-1 på hjemmebane i dag mod Helsingør. Hvad er det for en følelse, du står med i kroppen lige nu? Lige efter var jeg lidt skuffet over, at vi de sidste 10 minutter lukker dem ind i kampen. Men de første 75 minutter, det var en magtdemonstration. Jeg synes virkelig, vi viste, at vi har niveau. Og det var nok kulminationen på de sidste 4 kampe. Altså, vi har spillet mod de 4 måske bedste hold i rækken og vinder 4 kampe i træk. Så første 75 minutter er rigtig gode. Og så går der lidt gummi i den, og de scorer lidt ud af ingenting, og så står man og er nervøs til sidst. Men altså, cadeau til drengene, de arbejder virkelig hårdt for det her, så jeg er meget tilfreds. Efter kampen op i Helsingør snakkede vi om, at drengene ikke var klar fra start. Synes du, det var det i dag? Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi gik ud og viste et statement, altså at vi havde en revanche til gode. Og signalværdien ved at starte godt og komme til gode chancer og lukke af bagud er jo kæmpestor. Og specielt når man møder et hold, som er inde i en dårlig stime. Hvis de har en fornemmelse af, at der ikke er så meget at komme efter, så er det selvforstærkende. Så vi udnyttede situationen lidt, og så var jeg jo lidt forberedt på, hvad der kom og mødte os i dag. Og det løste godt, vores drenge.